Som det er nu, der kører vi hegnet rundt hele vejen, og der er 8 km hegn. Og vi skal kigge, om der er nogen, der har klippet hegnet op, eller om der har været undergravninger for dyr, eller der har været hærværk, eller nogen, der har forceret det. Men vi kan jo selvfølgelig ikke køre særligt hurtigt, for så kan man ikke se hegnet ordentligt, hvis du kører for hurtigt. Hver dag bliver der inspiceret hegn rundt om infrastruktur verden over. Det er på grund af lovkrav om, at man skal sikre sig, at hegnet er intakt. Vi har derfor undersøgt sammen med Lawrence Technology, om man kan automatisere den her tidskrævende proces. Ved at lade en robot gå langs hegnet og kontinuerligt optage billeder og analysere billederne, så kan vi så få et indblik i, om hegnet skulle være defekt. Til at analysere billederne, der anvender vi kunstig intelligens og et regelsæt, vi har sat op for, hvordan pigtråden ser ud, hvis den er intakt. I projektet her har vi anvendt vores terrængående spotrobot, og vi har i samme forbindelse samarbejdet med TDC for at se, om vi kan udvide robottens rækkevidde over 5G-netværket. Lige nu står vi oppe i kontroltårnet, hvor vi kan se hele vejen rundt. Så er der forbindelse, så går vi første gang på 5G. Grundlæggende set, der er 5G tre ting. Det er højere hastighed, det er højere pålidelighed, og lidt kortere latency eller kortere svartider. Det giver os nogle muligheder. Den højere hastighed gør, at vi kan overføre data eller billeddata i højere kvalitet, så vi har noget bedre information at arbejde med og analysere. Så det er ikke længere sådan, at vi er afhængige af, at der er måske et SD-kort på en robot, og så skal robotten færdiggøre, hvad den er gang med at komme tilbage igen til os. Vi tager kort ud, vi aflæser data, vi behandler data. Nej, men nu kan vi få data i realtid, så vi kan også reagere med det samme. Det vil sige, hvis vi nu går langs med et hegn som det her, så får vi data hjem og kan se, at der er en fejl på hegnet, så kan vi komme ud og gøre noget ved det her nu.